sige, og i USA. Og det er en lidt sen video, på grund af, at vi skal faktisk aflevere den i dag. Men nu vil jeg gerne vise jer, hvordan sådan en ser ud. I får lige et lille smut kig os indeni. Okay, så vil vi lige åbne bilen. Den låser helt fint. Okay, godt så. Så når vi kommer ind her, så er der jo selvfølgelig køresædet. Og så her, hvis man lægger sin telefon faktisk lige her, så kan den oplade. Lige her, så kan den oplade, men det er kun, når man kører. Og så, ja, og så er det mega lækkert. Der er faktisk også sæder i bagagerummet, men det bruger vi til vores bagage. Og så går vi lige om bagved her, hvor det er om bagved. Lidt beskidt, men det gør ikke så meget. Så ja, tak fordi I så med. Håber I vil se den næste bilvideo. Vi ses!